Hej sammen og velkommen til første afsnit af Jørgen spiller Pokémon Scarlet. Vi skal spille et helt nyt Pokémon spil, og ja, jeg har streamet det her, og det var Violet. Men jeg har altså ikke spillet igennem Scarlet, så det tænker jeg, det er på tide, og jeg glæder mig sindssygt meget til at spille sammen med jer. Som altid så prøver jeg at oversætte spillet, så selvfølgelig så håber jeg, I vil se med, når det er på tide, at du skal ind i verden af Pokémon. Og ja, jeg oversætter. I kan selvfølgelig hoppe lidt rundt, hvis I gider introerne. De er lidt lange ofte i Pokémon-spillene, men jeg håber, I vil se med. Det der, det er Director Clavel. Han er chefen for Naranja Akademiet. Og Paldea er en stor region, som har masse natur og utrolige landskaber, står der. Det er også selvfølgelig hjem for de mystiske væsener, som det kaldes Pokémon. Og der er faktisk mange af dem i det her område, siger professoren her. Og hvad har vi her? En Pokémon. Jeg kan ikke engang huske, hvad den hedder. Jeg har endda gennemført det her spil. Ej, du er en sød lille en. Han ligner lidt en elektrisk bjørn, synes jeg. Ved ikke, hvad synes I? Husk efter at lave like og alt det der. Pokémoner kan findes over det hele, og de lever over alt. I havet, over på himlen og i byer og over stedet. Vi mennesker lever sammen med Pokémoner, og vi hjælper hinanden for at leve og trives. Naranja Akademiet er her for at lære dig mere om de her dejlige partner. Her i vores haller, så vil mennesker fra alle regioner være sammen og studere sammen. Og som Pokémon-trænere, så har de deres Pokémoner, får deres Pokémon til at kæmpe, og så vokser de sammen med deres Pokémoner, imens de kæmper. Selvom vi har et robust curriculum, så og masse forskellige lektioner, så vi har en masse lektioner, som kan få det, som vil hjælpe med at få det fulde, for deres, den fulde styrke frem i de studerende. Og det er herinde, at du vil finde en masse søde medarbejdere hos Naranja, og vi velkommer jer med åbne arme. Det gik lidt stærkt lige der til sidst. Igen, I kender mig godt. Jeg prøver så vidt muligt at oversætte så godt som muligt, men det går lidt stærkt i de her spil nogle gange. Og der har vi vores legendariske Pokémon, som er på forsiden af spillet. Pokémon Scarlet. Er I klar alle sammen? Det bliver godt. Woohoo! Der er godt nok gang i den. Så den her region, og det ved jeg ikke, om I ved, den er simpelthen baseret på Spanien og Portugal. Så det vil sige, det minder en lille smule om de lande. Og det er som, at hvert spil i hovedserien er ligesom, altså det simpelthen, den minder simpelthen om en virkelig del i verden. Eksempelvis så er guld og sølv, hvad hedder det, hvid og sort, de er baseret på USA. Og X og Y er baseret på Frankrig. Og sådan er det sådan, så meget forskelligt i det her spil. Og jeg glæder mig, fordi der er altså nogle ret fede Pokémoner, som man kun kan få i Scarlet, som jeg faktisk synes er nærmest endnu federe end i Violet. Så jeg glæder mig til at se, hvad for nogle Pokémoner møder vi i den her version i forhold til det, jeg livestreamede. Det bliver super, super spændende. Og I kan selvfølgelig gå tilbage og se min livestream af Violet. Det her, det bliver spændende. Jeg håber selvfølgelig, I vil se med hele vejen igennem. Og så må I fortælle mig nede i kommentarfeltet, hvad er jeres yndlingspokémoner? Og så tjek også lige, hvad er det her for en Pokémon? Kan I fortælle mig det? Hvad er det her for en Pokémon? Skriv ned i kommentarfeltet, for det vil jeg rigtig gerne vide. Vi er inde i vores værelse. Vi starter vores eventyr. Hvad sidder vi og laver lektier? Eller læser vi om den her region, vi nu er en del af? Ej, der er klistermærker bagpå. Jeg skulle næsten. Ej, mit klistermærke selv faldet af. Nå, rip, jeg havde mit eget klistermærke. Det er ikke en Pokémon dog, men der er en lille sød dinosaur. Ej, den falder af hele tiden. Vi kan gå rundt. Kan vi tage? Det er en taske, men det er ikke på tide, at du skal bruge den endnu. Jeg tror, skal vi bare nedenunder og snakke med vores Moody? Prøv lige at se her. I kan også se, det er sådan en tango-dame. Altså, det er totalt ligesom Spanien. Altså, ikke jeg ved, om alle i Spanien render rundt og danser tango. Muncha, siger den. Okay, munch. Det er nok mere sådan, den tykkede på noget, eller den bider sammen. Okay. Altså, farvetemaet er også rimelig meget Spanien. Det kan godt være, han prøvede bare at sige, hey, kom herover til din mutti her. Okay, hun har et. Hvad så? Godmorgen, Jørgen Bjørn. Hvad har hun at sige til os? Er du allerede i din uniform og alting? Nå, det er din første dag på den nye skole, når alt kommer til alt. Jeg glæder mig så meget på din vejen. Det kan godt være, at du lige skulle slappe lidt af, før du løber ud af døren dog. Skolen har kontaktet mig og siger, at det er meningen, at du skal vente en lille smule længere. Og det er, hvad de siger, det er altså ikke mig. Okay, der er måske noget meget vigtigt, du skal have fat i.
Der er noget meget vigtigt, du skal have fat i, og det er desværre ikke ankommet endnu. Ding dong. Nå, det kan være, det kommer lige her. Måske er det den ting, vi venter på. Jørgen, fikser du ikke lige, hapser du ikke lige døren? Jeg har forresten valgt noget blåt hår. Jeg ved ikke hvorfor, men det skulle man sætte op, før vi startede. Og det vælger jeg lige at gøre. Undskyld, jeg sådan bryder ind, siger manden her. Åh, oh, du er Mr. Jørgen Bjørn, okay? Og på vegne af akademiet, så må jeg undskylde for, at jeg kom så sent med de dokumenter, du skal skrive under. Vi skal måske skrive under på nogle dokumenter. Det ved jeg ikke helt, om vi skal. Åh, undskyld, jeg ikke har introduceret mig selv. Jeg er direktøren af Naranja Akademiet, og du må kalde mig Mr. Clavel. Mr. Clavel? Ja, rektoren, og du kom her for at hjælpe min søn på hans første dag. Det er i hvert fald mig, der har ansvaret for hele akademiet. Også når de fejler. Så her er de dokumenter, som du skal have, og som desværre ikke er kommet før nu. Okay, så vi skal skrive under på nogle dokumenter, tænker jeg her. Okay. Det behøvede du slet ikke. Og siden du er kommet hele den her vej, kan jeg tilbyde dig en kop te, så? Det behøver I slet ikke. Bare rolig. Jørgen Bjørn, jeg har en ting, eller... moren siger. Jørgen Bjørn, jeg har en ting eller to, vi lige skal diskutere med direktøren her. Hvorfor henter du ikke lige... Hvorfor går du ikke op på dit rum og lige gør klar til at gå tage til skole? Du har en hat og en taske. Okay, vi skal lige op og hente det der. Nå, Mr. Clavel, du bliver lige nødt til at join mig og få en kop te den her vej. Nå, jeg kan jo ikke sige nej til sådan et tilbud, selvfølgelig. Okay, så de drikker te. Vi går op og henter vores taske. Vi er klar til skole. Jeg tænker, at der er nogen, der får nogle Vietnam-flashbacks af, at jeg skulle gå op og hente ting til skole. Det går nok lang tid siden, jeg har skulle hente en rygsæk og gøre klar til skole. Men jeg laver mange videoting ude i virkeligheden, hvor jeg ofte skal have min rygsæk med. Så nogle gange, så føles det som om, at jeg skal i skole, selvom jeg ikke skal. Det er ikke helt det samme, det ved jeg godt. Okay, så vi har vores ting, og vi er klar til at gå i skole. Jeg glæder mig lidt til at se, hvad for nogle ting, der er anderledes i det her spil, fordi der skulle faktisk være en del ting, der er anderledes. Så, det første, man altid skal, når man starter et nyt spil i Pokémon, og nu har jeg lært jer det forhåbentlig hver gang, det er, at man sætter text speed op. Det er, hvor hurtigt, at teksten bliver givet til en. Og det er en helt vildt god ting til lige at fikse, fordi så står teksten lidt hurtigere på skærmen. Det kan vi altså godt lide. Og så kan vi selvfølgelig også save. Og så prøv at se her nede i højre hjørne, der står der downloadable content. Og det var faktisk en af grundene til, at jeg gerne vil lave en serie. Der kommer simpelthen noget nyt indhold til det her spil senere på året. Og jeg vil gerne være klar til det, fordi det er altid sådan lidt kikset, hvis man skal være klar til det senere. Ej, vi har en Nintendo Switch her. Det er sjovt, i alle Pokémon-spillene, der er der simpelthen en eller anden form for konsol i det rum, man starter i. Det er altså super, super nice. Okay, og det fortsætter de selvfølgelig med i det her spil også. Nå. Jamen, vi er klar til at gå i skole her. Ej, hvor er du allerede blevet en stor dreng, og det er din første dag her på skolen. Ja, uniformen er uniformen er virkelig flot på dig, siger han. Noget i den stil i hvert fald. Undskyld mig. Jeg havde helt glemt, at der er noget andet, jeg skal huske, Mr. Jørgen. Det er noget meget, meget vigtigt. Men det er ikke et sted, vi kan gøre lige her. Kan du venligst følge med mig udenfor? Okay, hvad skal vi ud? Skal vi ud og have en Pokémon eller sådan? Nej, det ved jeg ikke. Ej, jeg ved, hvad den vigtige ting er. Lad os følge rektoren udenfor. Okay, så vi smutter udenfor. Og så håber jeg, at det er en Pokémon. Og det er faktisk sådan, at jeg har lavet en poll på min YouTube-kanal, hvor jeg har spurgt jer om, hvad for en Pokémon det er, jeg skal vælge. Så jeg glæder mig lidt til at se, om det er nu, vi skal det. Jeg kan ikke helt huske, om det er det. Det er faktisk ikke helt sikkert, det er. Nu må vi se. Det kan godt være, jeg bliver trollet igen her. Retter lige på hatten. Er klar til en flot solskinsdag her. Altså, okay. Søde Pokémon. Det er på tide, I kommer ud af jeres Pokéballs. Vi skal nok. Der kommer også tre Pokémoner. Der har vi Quaxly, Fuecoco og Sprigatio, tror jeg, de hedder. Vi giver enhver studerende ved akademiet en Pokémon, som de kan kalde deres egen. Du skal vælge en af de her tre, som du gerne vil have som din partner. Sprigatio, det er græskatte-Pokémonen. Okay. Fuecoco, og det er ildkrokodille-Pokémonen. Og så har vi simpelthen... Og Quaxly, som er ande-Pokémonen. Plom, pom,
Og de er alle sammen fantastiske. Og de efterlader aldrig din side. Det vil de i hvert fald aldrig. Okay, der er tre stykker til os. Hvad er det her? Det ser ud som, de er mere interesseret i dig, Mester Jørgen, end den gamle mig. Jeg vidste, jeg kunne blive her og se, hvad for en du vælger, men jeg bliver nødt til at skynde mig og besøge det næste hjem. Jeg vil være nede ved dit hus lige derovre. Vælg endelig din Pokémon på korrekt, og så find mig, når du er klar til at tage afsted. Og undskyld mig, vi mødes en gang i fremtiden. Okay, så vi skal vælge en af de her tre Pokémoner. Sikke en fantastisk mand, den der direktør er. Eller rektor er. Der. De er alle sammen søde, hva'? Du bliver nødt til at vælge den rigtige. Det er selvfølgelig ikke nemt. Hvorfor tager du ikke den her mulighed for at lære dem at kende ved at gå rundt med dem? Min mor ringede lige. Jeg er sikker på, at de har en masse, som de gerne vil lære dig. Og men før du smutter, så er der noget andet, jeg gerne vil fejre på denne store dag. Tag den her med dig, hvis du skal ud på din egen rejse. Okay, vi har fået en telefon. En Rotom-phone. Yes. Det er en helt ny telefon. Ifølge instruktionerne, så kan du tjekke et kort ved at trykke på Y. Okay. Så pas godt på den, så du ikke farer vild. Ha' det sjovt. Så vi er semi-klar her. Okay, vi skal vælge en af de her Pokémons. De løber rundt her. De er virkelig søde. Og igen, jeg har lavet en poll, som viser, hvad for en Pokémon jeg skal vælge. Så det bliver ikke engang rigtig mit valg. Sådan seriøst. Så det er det. Ja. Afsted med os. Vi skal herned. Kan jeg ikke få lov til at løbe her? Jeg tror ikke, jeg må løbe endnu. Prøv lige at se de her tre søde fyre her. Ej, det er altså altid svært i de her spil, synes jeg, at vælge, hvad for en Pokémon man skal starte med. Men altså, hvis jeg selv skulle vælge første gang jeg spillede, så havde jeg nok taget den der ild. Nu kan vi løbe. Det var bare lige sådan, hey, hvad så? Velkommen til, siger hun. Hey, det her det er en Kapu. Det her det er Kapu Poko. Det er et lille community. Okay, det hedder stedet bare Kapu Poko. Okay, vi smutter afsted med os. Okay, vi kommer hen til huset her. Hvad er delen? Okay. Jeg skal ikke bilde mig ind, at det ikke ligner noget fra altså Sydeuropa. Sydeuropa! Plask. Hey, den er fancy. Du kunne være med en Loyal-reklame eller sådan noget. Hvad så har Sofis Brigato, der dufter til en lille blomst? Nå, den er søg, det der. Og så har vi... den brænder æbler der, fru AKK. Ja. Yeah. Nej, det er sgu da ikke et æble. Det er en... Hold da op. Det er selvfølgelig en appelsin. Jeg tror ikke, det smager lige så lækkert som et brændt æble. En brændt appelsin. Der har vi hende. Er du de her tre træner? Spørger hun om. Det er vi ikke helt. Kun en af dem. Lige om lidt ved vi det. Ikke helt. Mester Jørgen har ikke valgt endnu, ser du. Okay. Jeg skal lige finde en stemme til ham der. Jeg har ikke fundet et bøbø. Jeg ved, hvilken af dem han vil vælge som sin første Pokémon. Se, hvordan kan man ikke elske Fuekoko, der bare står sådan. Nå, hvad for en Pokémon skal vi have her? I har simpelthen valgt, at jeg skal vælge. Hvad tror jeg skal vælge? Ej, buenas! Vi har ikke mødt. Har vi det? Buenas, det betyder super godt, eller sådan noget på spansk. Jeg bliver nødt til at sige, at jeg ikke havde regnet med at se dig her. Jeg havde ikke regnet med at se dig her. Så med det samme. Vent lidt, Richter. Er det den, jeg tror, det er? Ja, det her der er vores akademis nyeste student, Mester Jørgen. Han vil være her fra i dag af. Okay. Nå, så du er det barn, som flyttede ind heroppe af vejen. Jeg har drømt om at lære mere om dig. Jeg hedder Nemona, og normalt så lever jeg på skolen. Men mit hjem er faktisk her. Hvad så? Så er vi nye naboer. Vil du være venner? Ja, selvfølgelig. Lad os være venner. Jeg elsker den entusiasme. Vi skal nok klare os godt sammen. Miss Nemona er præsident i vores studenterråd, og hun er også en mestertræner på sin egen måde. Jeg elsker Pokémon-kamp. Faktisk så burde vi kæmpe lige nu, dig og mig. Tag det nu roligt, I to. I skal nok være, I kommer til at være i samme klasse, så I vil have masser af tid til at kæmpe mod hinanden. Og I skal komme også til at lære hinanden bedre at kende, selvfølgelig. Vi bliver naboer og klassekammerater. Nice! Så skal vi kæmpe lige så meget, vi har lyst til. Okay, og når vi kommer til det, Mester Jørgen,
Ja, lad os så vælge. Hvad skal vi vælge? Har du vælget hvilken? Har du besluttet sig for, hvad for en Pokémon du vil vælge? Ja, okay. Personligt, der vil jeg nok altid tage Fuecoco, fordi der er bare et eller andet med de der... Altså, det minder... Han minder mig lidt om Feraligatr. Åh, ja, jeg elskede det. Men jeg har simpelthen lavet en poll, som sagt. Og den poll siger, at I vil vælge Sprigatio. Så jeg vælger simpelthen den lille Sprigatio. Og så har vi en græs. Græs. Jeg tror, det er det der med, det er en kat. Jeg tror, folk elsker katter. Det er Sprigatio, og det er græs-Pokémon. Og den elsker vand. Den suger alt vand op. Vil du gerne have... Jamen, det prøver jeg at sige, at den er god med vand, selvfølgelig. Men vi vil super gerne have Sprigatio med. Vil du give den et nickname? Græs. Ved du, vi prøver lige at lade være med at give den et nickname til at starte med den her. Fordi jeg ved, jeg har ikke en god idé til, hvad den skal hedde. Så prøv lige at se, hvor sød den er da. Drenge og piger, prøv lige at se den der glade kat. Hvis vi er den glade kat, den er så glad. Den er sød. Den er sød, og den er dejlig. Den vil vi gerne lege have med mig. Ja. Sprigatio ser ud som, den er virkelig blevet glad for dig, Mester Jørgen Bjørn. Det er din første Pokémon, okay? Så du skal huske at opdrætte den med kærlighed, og selvfølgelig skal du også passe på. Og selvfølgelig, så husk at gemme den i en Pokéball. Og så har vi simpelthen vores første Pokéball. Jørgen Bjørn, jeg kan ikke tro, at du allerede... At jeg kan ikke tro, at du faktisk valgte Sprigatio. Jeg mener, det er et perfekt valg for dig. I bliver sådan en god combo. Jo, ja, tak. Kan jeg også vælge en af de Pokémoner, Miss Rektor? Men fik du ikke en Pokémon, da du kom ind i akademiet, Mr. Nemona? Ej, ikke dengang, nej. Jeg havde en Pokémon, som jeg fokuserede på at opdrætte på det tidspunkt. Men nu vil jeg gerne have en ny Pokémon sammen med Jørgen Bjørn, som jeg kan opdrætte. Selvfølgelig. Jamen, det er da en god idé. Hvis du gerne vil vælge en af de her Pokémoner, så har du så er du på samme niveau som Jørgen Bjørn, når I starter. Det er da en god idé. Så vil jeg til med glæde tillade det i hvert fald. Yes, siger man. Nu vælger hun. Vælger hun en, der er god eller dårlig mod? Siden Jørgen Bjørn valgte Sprigatio, så vil jeg vælge den her. Godt at møde dig, Craigsley. Velkommen til holdet. Bom, bom. Okay, så hun vælger faktisk en Pokémon, der er dårlig mod os. Okay så. Nu da jeg valgt en Pokémon, så skal vi kæmpe. Jeg venter på dig nede på stranden. Kom ned til mig, når du er klar. Yes. Som du måske har opdaget, så er Miss Nomona virkelig glad for at kæmpe med Pokémoner. Jeg håber, du vil kæmpe sammen med hende eller mod hende. Og jeg håber, at du vil lære dine egne Pokémoner at kende på samme måde. Okay, så vi er klar til noget Pokémon-kamp. Jeg er totalt klar. Noget, der er grineren, og det har jeg sikkert sagt på nogle af mine andre serier, det er, at i de originale Pokémon-spil, så var det sådan, at din rival, som hun er, valgte altså en Pokémon, der var god mod dig. Og det betyder altså også, at de er lidt nemmere, de nyere spil, fordi det, jeg kan godt love dig i de første spil. Hold da op, det var ikke sjovt, når man mødte Blue, som bare tæskede en med en Pokémon, der var bedre end ens egen. Enhver kan blive en Pokémon-træner, så længe de har Pokémoner på deres side. Og det er vores ansvar som træner at hjælpe vores Pokémoner med at blive stærkere gennem kamp. Er du klar til at kæmpe mod mig, Jørgen Bjørn? Ja, er så klar. Perfekto! Jeg er altså helt op at køre. I den her kamp, så har jeg tænkt mig at bruge Miss Nemona. Hvad siger han nu? Jeg husker, at Mr. Jørgen Bjørn ikke har kæmpet før. Kan du huske det? Det er selvfølgelig rigtigt, så jeg kan ikke bruge mine gode Pokémoner. Jeg skulle lige til at sende en af mine vilde Pokémoner ud. Okay, så må jeg prøve min nye body marker her i stedet for, siger hun. Okay, ja. Okay, hun skulle til at snyde. Drenge og piger. Sådan er det. Hun starter. Altså, kom så, Jørgen Bjørn. Lad os have en god kamp. Så. Ja, lad os lige gøre klar her. Du er udfordret af Pokémon-træner Nemona. Kom så, Craigsley. Sprigatio. Altså, Sprigo. Er du klar, Sprigo Lego? Jeg ved, det er din første Pokémon-kamp, så lad os bare have det sjovt, ikke også? Ja, det kan vi så godt have. Prøv at se, vi har Leaf Rage, og det er sådan, man kan trykke Y, så kan man faktisk se informationen om de forskellige ting. Det er sådan i Pokémon, lad os lige få det fra toppen her. Det er, den her Pokémon har Scratch, det giver 40 i damage, eller det har 40 i power. Det kommer an på, hvor gode stats din Pokémon har, hvor meget damage de har. Så der har det også en kategori, det er... I kan se her, både Scratch og Leaf Rage, det er fysisk angreb. De har sådan en stjerne, så vidt jeg forstår. Det tror jeg i hvert fald. Og så er det 100% chance for, at det rammer.
Så det er meget godt. Men det er sådan, at Scratch er den normale angreb. Leaf Rage, det er græs, og græs, det er godt mod vand. Så derfor så tager vi altså Leaf Rage, fordi så får vi altså en fordel her, når vi lige er så heldige. Så det er super effektivt. Den tager ret meget skade. Det er lækkert. Ej, du må være studeret. Det er godt tænkt. Græs er nemlig virkelig godt mod vand. Og så bruger den water gun eller vandpistol mod os. Det er ikke særlig godt. Det er den nemlig ikke. Du får noget mere Leaf Rage Leaf Face, fordi vi er godt kørende. Det er super effektivt. Og den bruger Growl. Growl, det er noget, der gør, hvor jeg er også dårligere til at angribe. Men det er ikke særlig godt at bruge på det her tidspunkt, fordi vi er altså ved at teste. Så sorry mate. Not good. Okay. Det er sjovt, fordi mange af de der status-angreb, som status-lowering-angreb, som der er, som gør, at dine angreb er sådan noget dårligere, de bliver brugt rigtig meget kompetitivt, når folk spiller virkelig, virkelig professionelt Pokémon. Men ikke så meget mig. Prøver bare at slå hårdt. Wow, det var du virkelig god til, Napo. Så har vi fået nogle penge. Vi er klar til at komme videre på det her. Ej, se på dig. Du vandt din første Pokémon-kamp. Ej, du har endda mere potentiale, end jeg havde regnet med. Du kommer til at blive en stærk træner. Nå, jeg vil prøve en anden strategi. Lad os prøve at kæmpe igen. Endnu en kamp. Jeg tror, han stopper også lige her. Altså. Mr. Jørgen Bjørnes Brigatio er altså nok ikke helt op at køre lige nu efter den kamp, siger han. Undskyld. Jeg var helt op at køre over, at vi havde kæmpet. I kender godt det der, hvis man helt op at køre. Undskyld, Jørgen Bjørn. Og undskyld, Brigatio. Bare, det skal bare roligt. Lad os kæmpe sammen snart, siger vi. Ja, selvfølgelig. Vi skal kæmpe endnu mere i fremtiden. I to ser ud som om I er ved at blive venner meget hurtigere. Selvom I lige har mødtes, kan jeg regne med, at du tager den her nye skolekammerat her under dine vinger, Miss Nemona. Jeg er sikker på, at han kan lære en hel del om fra sådan en træner som dig selv. Selvfølgelig, her. Det minder mig om, siden du er ny til at træne her i Pokémon, så er der en app, du skal bruge. Du har en smartphone, ikke også? Lad mig lige tjekke den. Ja, så han giver sådan en... Eller vi får en app. Nå, vi får den for en Nemona. Det er godt. Det kan være, at jeg skulle læse, hvem der er, der snakker. Det Pokédex vil automatisk registrere enhver Pokémon, som du fanger. En Pokémon, som du fanger. Det er must have for enhver Pokémon-træner. Det er en super handy app. Og vores lærer på skolen, Mr. Chuck, har faktisk lavet den selv. Tilbage i min gamle dag, der brugte vi bare papir og håndskrevne noter for at udfylde vores Pokédex. Sikke dog en moderne tidsalder, vi lever i nu. Uff, skrev I Pokédex i hånden? Ej, det må have taget meget arbejde. Ja, de gjorde det. Nå, lige meget hvad, så siderne, de skifter. Men det gør vidunderet af at møde nye Pokémoner dog ikke. Det vil altid være en tidsløs oplevelse. Og det mere Pokémoner, du fanger, det mere du vil vokse og skifte. Og blive stærkere. Jeg håber, I arbejder hårdt mod målet for at gennemføre jeres eget Pokédex. Nå, Miss Nemona, jeg har stadig nogle ting, som jeg synes, skal diskutere med dine forældre. Kan jeg regne med, at dig og Mester Jørgen Bjørn, eller at du tager hjem Mester Jørgen Bjørn til akademiet? Jeg er sikker på, at det vil gøre mig glad. Eller det vil gøre mig glad. Selvfølgelig. Efterlad det til mig. Nå, jamen så er jeg sikker på, at han er i færme hænder hos dig. Nå, lille dig. Jeg tror, at vi skal smutte videre, så. Heldigvis er han glad. Jeg bliver altid så ked af det, når man skal sige farvel til de Pokémon, og det er totalt åndssvagt. Det er bare et spil. Og det kan være, at jeg lige skal bruge noget mere tid på at arbejde på mit Pokédex, imens vi kæmper her. Okay. Og når vi snakker om Pokédexet, Jørgen Bjørn, du har måske aldrig fanget en vild Pokémon, har du det? Jeg skal vise dig, hvordan man gør, i hvert fald før du kommer til akademiet. Følg efter mig! Det er selvfølgelig vigtigt. I alle Pokémon-spil skal vi selvfølgelig lære, hvordan vi simpelthen fanger Pokémoner. Og noget, der er fedt i det her spil, det er, jeg synes faktisk virkelig, at Pokédexet er ret fedt. Så hvis vi går ind i mappet her, eller kortet, så kan vi gå ned i Pokédex, og så loader den lige vores Pokédex. Og så får vi lige at vide, at der er nogle forskellige ting om Pokédexet. Men vi har selvfølgelig Sprigatio i, og det er sådan, det er ligesom om, at det er bøger på hylder i det her spil. Og det synes jeg er super grineren. Så vi har en Grasscat Pokémon, og vi kan læse lidt om Pokémonen herinde. Og den har noget fluffy pels, som minder meget om kompositionen på planter. Den her Pokémon, den vasker sit ansigt for at være sikker på, at den ikke tørrer ud. Og det er en sød lille Pokémon, og den har vi i vores Pokédex. Og det er vi glade for.
Vi skal starte vores eventyr. Vi skal lære at fange Pokémon Balls. At fange Pokéballs? Man fanger ikke Pokéballs. Man fanger Pokémoner. Så det skal vi lære. Da, de står allerede der. Uha. Åh, Jørgen Bjørn. Jeg hører, Nemona her vil tage dig til skolen. Ja, det er rigtigt, det er rigtigt. Efterlad det bare til mig. Åh, så du har allerede fået en ny ven? Ja, vi nikker bare. Yes, yes. Åh, jeg har hørt alt om de vidunderlige lærere, og som kigger efter jer på skolen. Og der er så mange vilde faciliteter, som vi kan bruge så meget, som jeg har lyst til. Og så har du en ny ven, Nemona. Ej, det lyder som om dit liv på skolen bliver fantastisk. Hun er helt oppe at køre ind der. Total moragtig her. Nå. Nu vil du blive ved... Fra nu af, så vil du være på skolen for at leve og sove. Jeg håber, at du må love mig, at du spiser ordentligt. Her er nogle penge, som du kan starte med. Jeg har også givet dig noget mad med til din første dag. Vi har fået en sandwich. Yes. Yes. Så der er noget med, at man kan lave mad i det her spil. Det fik jeg aldrig rigtig sat mig ind i. Men du kan simpelthen lave picnics eller sådan noget. Du må også ellers tage dem her med. 5 potions. Ja, tak. Potions giver liv til en af dine Pokémoner. Brug dem på din partner, så den, når den har for skade i kamp. Jeg ved, enhver dag i dit liv nu kommer til at blive fuld af oplevelser. Meget langt her hjemmefra. Bare husk, at du skal nyde dem alle sammen. De gode og de hårde tider. Men hvis du gerne vil hjem igen, så skal du vide, at din seng altid er klar til dig. Okay så. I må hellere komme afsted nu. Pas på vejen til skolen. Ja vel, vi nikker. Vi er klar. Hvad har hun? Din mor er så sød, Jørgen. Ja, hun er altså sød i virkeligheden, min mor. Okay, jeg skal nok vise dig, hvordan du valg. Du fanger vilde Pokémoner. Kom så. Vamos! Det betyder afsted på spansk. Vamonos! Vamos a la playa. Der er sådan en sang, der hedder, en gammel sang. Vamos a la playa. Det betyder, at vi skal til stranden eller sådan noget. Vi skal afsted til stranden eller sådan noget. Mener jeg nok. Oh, blingeling. Det var faktisk sådan, jeg havde spansk i 3 år i gymnasiet. Og jeg er desværre helt vildt elendig til spansk. Og det er jeg så ked af. Så hvis der er nogen, der er søde og kan noget spansk, så skriv det ned i kommentarfeltet. Det vil gøre mig glad. Så har vi simpelthen Nemona her. Hvad siger hun til os? Okay, det her det er Pogovejen. Skovvejen, eller vejen bare. Vi skal op til det her sted, nemlig. Vi har en gris, og der er faktisk en masse eventyr for dig og mig på den her lille vej. Det er en lille smule anderledes her end i byen. Du kommer til at se en masse vilde Pokémoner herude. Og der er en masse græs, og altså noget snask. Yes, girl. Du skal bare komme hen til en, og så vil den gerne kæmpe. Men du har selvfølgelig Sprigatito. Hvis du gerne vil fange en Pokémon, så skal du bruge... En Pokéball! Her, der er jeg har en masse af dem her. Tag par stykker af dem. Jeg har fået 5 af dem. Yes, den fanger man Pokémon noget mere. Der er en lille Grispas. Oink, oink. Ej, det er heldigt. Jeg skal lige lære dig, hvordan man gør det. Det her, det er en Lechonk, Jørgen Bjørn. Okay. Tak. Hej, Lechonk. Den fangede jeg faktisk og kaldte Clara, da jeg spillede. Yes. Og vi kan simpelthen... Spillet lærer dig nu, at... Pokémoner, de kan selvfølgelig fanges. Vi kan godt kaste en Pokéball lige nu. Men sandsynligheden for, at vi fanger den, er nok ikke super høj. Og det er simpelthen sådan, at jo mere skade, du har givet til en Pokémon, jo nemmere er det at fange. Så det er ikke ligesom i Pokémon Go, hvor man skal gøre alt muligt. Ikke alt muligt, hvor man kan give dem bær og sådan noget. Det er lidt anderledes. Her, der kaster man helst en bold, hvis man har fået den ned i liv. Og endnu bedre, hvis du kan paralysere den, eller få den til at sove. Så er de også super nemme at fange. Men jeg tror, vi får den her, fordi vi ved godt, hvordan vi får fat i en lille Chongo Mongo. Hvad så, lille Chongo? Vi har den på vores hold her. Sprigatito får level. Ikke helt nok til et level, men det er fint. Så har vi lille Chongo. Den leder efter... lille Chongo? Nej, den leder efter mad hele dagen. Den er virkelig god til at lugte sig frem. Og så læste jeg ikke. Så kom jeg til at trykke for meget videre. Nå, vi har fået en ny Pokémon. Ej, det var perfekt. Du fangede den første Pokémon, som du nogensinde så. Ej, jeg er faktisk lidt dårlig, når jeg faktisk kommer til at fange Pokémoner. Måske skulle du give mig nogle tips. Når lige meget hvad, så er der nogle flere Pokéballs her. Lige i tilfælde af, at du ikke kan fange en Pokémon på første forsøg næste gang. Jeg har fået 10 Pokéballs, så har vi vel 14 eller sådan noget. Du skal gøre en Pokémon svag, og så kaste Pokéballen. Husk det, og så kommer du til at klare det godt. Nå, kom ud og fang en masse vilde Pokémoner. Eller kæmpe mod en masse vilde Pokémoner, og så prøv at se, om du kan fange nogle af dem. Lad os mødes på toppen af fyrtårnet derovre.
Så kan vi se, vi kan se skolen deroppe fra toppen. Yes, der står, at Pokémon'erne vandrer rundt i højt græs. Og så vil den komme en kamp. Yes, og man kan altså også bare kaste en vild Pokémon. Og så er det sådan noget med, at vi kan, vores Pikachu, den kan faktisk løbe rundt ved siden af os. Og så kan den faktisk rende rundt og kæmpe mod vilde Pokémon'er og få levels på den måde. Så det er også en mulighed. Det er faktisk ret fedt. Der er en lidt Chonko, der hygger sig derovre. De er så søde. Noget, jeg virkelig godt kan lide, det her... der er en Hoppip. Jeg kan faktisk virkelig godt lide Hoppip, men nu har vi jo en græs-Pokémon, så det er ikke sådan så nødvendigt, at vi leger med den. Hvad har vi i Pokéballen her? En lille... Ja, der var faktisk bare en Pokéball. Og der... der er en lille potion. Det kunne vi faktisk godt bruge den her. Fordi det er en flyvende og en ild-Pokémon, den her. Og den er faktisk måske god mod os. Så nu er det faktisk sådan, at både græs og ild er godt mod græs. Så det vil sige, det er en dårlig idé at bruge Leaf Rage. Så nu bruger vi vores normale angreb, der hedder Scratch, fordi det bør være bedre. Det er ikke super effektivt, men det er bedre end at bruge det andet. Det er super effektivt til gengæld, det der. Yes. Ej, jeg vil gerne have flitslingen på vores hold, faktisk. Oj! Jeg bliver på kæk igen. Nej. Jeg tror, fordi det er en tidlig Pokémon, så har vi måske sådan en god chance for at fange flitslingen. Jeg tror virkelig, det er en god idé at have den her med fra starten. Godt at have en i lille Pokémon. Ej, vi fik den på første forsøg. Super. Ild og flying. Så er vi nemlig god mod fighting. Vi er god mod alle græs-Pokémonerne. Ej, der er så meget, vi er godt mod. Super. Den her Pokémon er normalt stille og rolig, men når den kommer ind i kamp, så går den amok og bliver aggressiv. Vi hopper videre her. Sådan, lille flitsling. Den mener jeg første gang var med i X og Y. Det tror jeg i hvert fald. Du må lige rette mig ned i kommentarfeltet, hvis det ikke er rigtigt. Så skal vi også se, vi får at vide... vi kan auto-heal. Det har jeg faktisk glemt, man kunne. Så her, der normalt i Pokémon-spil, så går man ned i sin taske, og så leder man efter sine healing potions og sådan noget. Men her, der kan vi faktisk bare trykke minus, og så bruger den en af dine potions fra tasken. Så hvis vi bare trykker minus her, det er super, super smart. Så vi faktisk lige sørger for, at både Fletchling og Sprigatio er good to go, hvis vi skal fange flere Pokémon'er. Der er en Scatterbug herovre. Halløjsovs. Ej, skal vi ikke lige fange en Scatterbug her? Så Scatterbug, den udvikler sig til Vivillon, og jeg tror måske, nogle af jer kender Vivillon fra... vi har Bite nu. I kender nok Vivillon fra Pokémon Go. Der skal man simpelthen gøre alt muligt gøjl. Man skal samle på stickers eller klistermærker, for at få lov til at få Vivillon. Og Vivillon, når Scatterbug udvikler sig til Vivillon, så har den sindssygt mange forskellige typer af udseende. Hvad hedder det? Patterns på dansk. Hvorfor kan jeg ikke huske, hvad det hedder? Den har mønstre. Der er mange forskellige mønstre. Og jeg gad godt at vide, hvad for nogle mønstre, der er i det her spil. Jeg kan huske, at jeg har et par sjældne Vivillons fra i en af mine tidligere 3DS-spil, fordi der var nogen, der blev givet væk online og sådan noget. Det er lidt sjovt. Men det er en gammel Pokémon. Og det er en Bug-Pokémon. Og den siger, at den forgifter dens Pokémon. Wow, hvorfor går den videre, så jeg ikke må læse det? Nå, okay. Det skal vi lige vende os til. Whatever. Det herovre, det er for resten en ny Pokémon i det her spil. Er det sådan, at vi skulle prøve at kigge på den? Er der en ny måde, man kan... Man kan trykke her, så kan vi gøre den til leader hurtigt. Det gør vi lige. Hvordan får vi dig ned, egentlig? Kan vi kaste den? Det var ikke det, jeg ville. Fair nok. Okay, det er Chonko. Ej, den er effekt. Ja, okay. Så får vi lige brugt vores Pokémon her. Au. Kunne du lade være med det? Ja, lidt Chonko. Stop. Se, den prøver at få vores forsvar ned her. Det er simpelthen ikke i orden. Så, gå væk, lidt Chonko. Team, har vi overhovedet en lidt Chonk? Det tror jeg faktisk ikke, vi har. Fordi det... Eller hvad? Fik vi en lidt Chonk? Nu er jeg totalt... Jo, vi har en lidt Chonk. Okay, vi får simpelthen den Pokémon, som vi fangede i den der... start der. Okay, fair nok. Jeg troede faktisk, vi havde en. Der er selvfølgelig en herover. Så nu får I se, hvorfor jeg gerne vil bruge vores flyvende Pokémon. Så vi har en flyvende Pokémon, som selvfølgelig også lærer ild senere. Men flyvende Pokémon er god mod insekt-Pokémon, og det her, det er en bug insekt-Pokémon. Det er faktisk lige før, jeg tror, vi kan fange den nu. Hvad var det nu, den hed, den her? Det kan jeg slet ikke huske. Hed den Tarantula, eller hvad hedder den?
Tarantula. Tarantula. Okay. Sygt, mand. Kom så. Yes, jeg håber ikke, der er nogen, der har arachnofobi derude. Fordi nu har vi en edderkop på vores hånd. Og igen, det her det er en nyere Pokémon, så jeg vil hellere have den med. End jeg vil have hvad hedder det, vores lille Vivillon-ting med. Eller vores skatterbog, det er det, jeg prøver at sige. Nu tror jeg, vi har fanget nærmest alt det fede her. Men mindre der er et eller andet, der er gemt sådan et eller andet ninja-sted hernede. Skal vi prøve lige at gå ned hernede og kigge? Der er faktisk noget spændende hernede. Vi har en lille elektrisk Pokémon. Den vil... What? Det vidste jeg faktisk ikke var herude. Den vil vi sindssygt gerne have. Det er så ikke så godt, at vi starter med den her Pokémon. Så det er en Pormi. Den er level 5 også. Jeg tror, den one-shotter min Pokémon her. Ved du hvad? Jeg tror faktisk, vi skifter. Sprigatio er græs, og... Hvad er det? Det er lige før. Nej, den er bare normal. Det vidste jeg faktisk ikke. Okay, vi kaster Sprigatio ud her. Og det er simpelthen sådan, at elektrisk er, hvad kan man sige, det er dårligt mod græs-pokémoner på den måde, at det giver halv skade. Men jeg mener heller ikke, elektrisk er sådan, at der græs er godt mod den. Vi prøver lige at kaste Leaf Rage. Er det? Det var godt nok ikke meget skade, var. Den vil vi gerne have på vores lille hold her. Nu ved jeg ikke, om det er en af de pokémoner, der kan give paralysering, hvis vi bruger fysisk angreb. Ej, heldigvis ikke. Vi har en paralyseringsheal. Den optog jeg ikke lige, men vi har simpelthen sådan en. Nu prøver vi lige at bruge... Vi vil helst ikke crit det her. Ikke nogen crits. Det er godt nok lige før, jeg gerne vil prøve at fange den nu. Så vi prøver lige... Nej, nu faldt mit klistermærke ned. Ej, hvor mange gange under den her serie kommer det til at ske. Please blive bolden. I want you on my team. Sådan. Okay, vi fik den. Okay, nice, at han power me allerede. Den udvikler sig på en lidt spøjs måde til den sidste udvikling i hvert fald. Den tror jeg slet ikke, jeg fik i min livestream, men man skal gå med den, altså sådan fysisk ude i virkeligheden. Ej, hvor nice. Okay, nice, Pomi. Det er altså tidligt i det her spil, at man kan få en altså elektrisk Pokémon og alt muligt. Hvad er det? Det skal vi da totalt have med rundt. Vi kører også lige Sprigatio op. Okay, jeg prøver lige at tage den lille Promi ud, og så prøver jeg lige at rende rundt med den, og så se, om den ikke lige kan gå rundt og lige få noget level til os. Går du så bare rundt og tæsker, eller hvad? Kan du gå rundt og tæske lidt? De er efter mig, fyr! Gør noget! Test dem! Okay, det ved jeg ikke lige, om den gør. Det ved jeg ikke, om den vil. Det ved jeg ikke. Det kan være, den kun angriber ting, som lyder nok. Som er lower level end den. Okay, nu prøver vi lige at se, om vi kan teste den her. Wow, den er lille, by the way. Se, vi bruger noget tordenangreb. Altid super lækkert at have en elektrisk Pokémon tidlig i spillet, fordi elektriske Pokémoner, de lærer ret hurtigt at paralysere modstandere, og jeg elsker paralysering. Paralysering gør det, at modstanderen nogle gange ikke kan angribe, og det gør den nemmere at fange. Så det kan vi altså godt lide. Det er vist noget med, jeg kan ikke helt huske det, men det er vist noget med, at de har gjort paralysering dårligere i det her spil. Det kan jeg ikke helt huske, om det er rigtigt. Men skriv ned i kommentarfeltet, hvis I ved lidt mere om det. Det er altså en god Pokémon. Altså, som regel, igen, det var det, jeg var ved at sige før. I Pokémon-spil, der er det sådan, at det tager noget tid, før du ligesom får de gode, altså sådan et godt sådan diversit, altså et godt hold med mange forskellige typer. Men at du allerede her har en græs-Pokémon, en flyvende og ild, en insekt-Pokémon og en elektrisk, det er ret vildt. Hej, Jørgen Bjørn. Er du ved at fange, hvordan man fanger Pokémon nu? Har du forstået det? Lad mig se, hvor mange du har fanget. Wow, siger hun. Eller nej, der er mystisk skrig. Undskyld. Mystisk skrig. Wow, hvad var det? Der var nemlig et mystisk skrig. Jeg har aldrig hørt den slags skrig før. Kunne det være en stærk Pokémon eller et eller andet? Skal vi finde ud af, hvad det er for noget? Lad os kigge rundt, Jørgen Bjørn. Pas på. Der er en meget farlig hule her, som ikke er så langt væk herfra. Pas på den. Og jeg ved, at dit rotrumfon holder dig beskyttet. Men pas på her ved klipperne. Okay, så hun siger, at der er en hule. Og vi ved jo godt, at hvis der er en hule, så vil vi jo gerne hen og se på den. Skulle vi lige herned og kigge? Er det det, vi vil gerne have? Vi kan høre lyden. Hvad sker der hernede, drenge og piger? Hvad tror I, der sker? Er der noget herude i horisonten?
Nej, vi kigger ned. Ser vi noget? Hvad er det? Der er to havndurs. Jeg elsker, jeg kan faktisk godt lide havndur. Ej, den er ikke glad, den der. Okay, det er så den, den ligner lidt den her Pokémon på forsiden af spillet. I'm not gonna lie. Oj, og vi falder bare ned. Og vores Rotom phone redder os. What? Sådan er det, når man har en... Yippie! Altså, løb de, fordi vi kom ned, eller hvad? Aha. Okay, vi har simpelthen en mystisk Pokémon lige foran os. Hvordan ser du ud? Hvad så, mester? Har du det ikke godt, eller hvad? Vi har altså et par potions. Grrrr, siger den. Ja, vi har nogle Pokémon Balls. Nej, vi har nogle potions. Den mystiske Pokémon ser ud som, den er for svag til at bevæge sig. Måske kan du give den noget, som den kan vågne op. Hvad vil vi give den sandwichen? Vi giver dem en sandwich. Mors sandwich. Seriøst, jeg vil også blive kvikket op, hvis jeg fik den. Tror du, den bliver glad for den? Ja. Åh. Jamen, vi vil bare gerne hjælpe dig. Du skal være vores ven nu. Nu er du vores ven. Ja, du er vores ven nu. Vi skal hjælpe hinanden. Haps! Wow, og der røg i hånden også. Ej, det er bare roligt. Det gjorde den ikke. Det er ikke sådan et spil. Bare roligt. Ah, yes! Den er ret sej, den røde version. Vi har spillet Violet. Jeg har spillet igennem Violet. Der har man en anden af de her. Den er lilla. Stor og lilla og vild. Den er rød og vild. Den er også lidt lilla dog. Det kan man da godt se. Okay, fancy mester. Den går så ind i den hule, vi lige blev advaret om ikke at gå ind i. Så... Yeah... Så... Okay... Så tør vi det. Agias! Agias! Altså, jeg kan ikke finde ud af at lave de der råb der. Jeg håber, I kan bære over med mig. Hvad sker der? Den lyser? Hvorfor lyser du, mester? Hold da op, den gik lige super shy en amok. Den går helt amok. Nå, fik den måske sin energi tilbage. Det kunne faktisk godt være. Ej, hvor er den sej. Det er faktisk lige før, jeg bedre kan lide den røde, nu efter jeg har spillet Violet. Jeg synes faktisk, dens design er ret fedt. Jeg vil ikke spoile for meget, men der er noget med noget fremtidsfortid og sådan noget. Jeg vil ikke sige, hvor den her er fra. Hint, hint. Det må I selv finde. Det kan godt være, I har regnet det ud. I må gerne skrive ned i kommentarfeltet, sådan, om hvad for nogle Pokémon-spil I har spillet. Om det er det deres første Pokémon-spil, hvis I har spillet det, og hvad I ellers sådan, har spillet. Altså, jeg har jo næsten spillet alle sammen. Næsten. Og der er sikkert også nogen, der gerne vil have, at jeg spiller igennem Brilliant Diamond og sådan noget. Det kan være, at jeg får gjort det og taget mig sammen. Forhåbentlig. Jeg håber, at jeg får gjort det. Nå, lad os komme ind og se, hvad der sker herinde. Han står og venter på os. Men vi vil gerne med ind i den hule, vi har fået at vide, at vi ikke må gå ind i. Så... jeg vil faktisk gerne ind og heale mine Pokémon'er. Må jeg det? Okay, hvad er det for noget grønt snask, der er på væggene herinde? Nå, jeg håber, han passer på os. Sker der? Oj, Jørgen Bjørn! Det er sådan en Mona, der råber efter os. Hun står helt deroppe. Her, okay, er du okay? Du er ikke kommet til skade, er du det? Jeg har det helt fint, siger vi. Ja, det var dejligt. Jeg var helt bekymret. Jeg ville være så ked af det, hvis at du er kommet til skade. Nå, lige meget hvad. Du bliver nødt til at fokusere på at komme herop igen. Du bliver nødt til at finde en måde at klatre op her, så du kan komme tæt nok på. Prøv at se, om du kan komme op med nogle af dine Pokémons angreb. Hey, hvad er det for en Pokémon foran dig? Den ser super stærk ud. Det ser ud som, den venter på dig. Wow! Wow, den er smadret lige i væggen. Hey, er den efter de der havndurs? Wow, det var sindssygt, siger Demona. Den Pokémon er nok lige så stærk som mine, eller endnu mere. Der er en Houndoom deroppe, der kigger på os. Seriøst, jeg synes, Houndoom er en ret sej Pokémon. Måske også, fordi jeg har en perfekt, hvad hedder det, Houndoom i Pokémon Go, som jeg prøver sådan at levele op. Hey, der er en Diglett, der kigger. Hej. Prøv at se de der andre Pokémon. De chiller bare. De var bare sådan, okay, vi skal ikke lige over og lege med den der store Pokémon der. Vi holder os lige væk. Hvad er nu historien med det der grønne snask? Det kan jeg slet ikke huske. Wow, der kommer et helt hold. Wow, slap off. Hvad gør han nu? Tæsker han dem alle sammen på en gang? Wow, de er smuttet. Ja, fair.
Det kan jeg godt forstå. Jeg havde gjort det samme. Var der ikke en item her om bagved? Skulle lige så sige, I snydede mig for en item. Hey, skynd dig her. Skynd dig herop. Det er godt, du har en bodyguard, men pas på, der er så mange vilde Pokémoner dernede. Jeg kan faktisk godt forstå, hun advarer os mod at gå derned, fordi det er ikke lige, fordi vi nok havde klaret os hernede endnu. Han tæsker bare alt der. Kameraet går lidt amok. Dude, kan du flytte dig? Øj, den ødelagde den sten der. Wow. Jeg ved, hvad for et angreb det var, sagde Nemona til os. Jørgen Bjørn, pas på, der er noget på vej. Ja, hvad er der på vej nu? Var det den havndoom, som kiggede på os? Bagved dig! Bagved dig! Det var måske den havndoom, der var bagved os. Nå, hvad så havndoom? Har du noget til os? Du ser den. Okay, er der fight? Vi kaster mig. Nej, stakkels lille Pokémon. Den er level 40. Hvad skal jeg gøre? Jeg har brugt Crunch. Ej, den er selvfølgelig hurtig. Nej, den brugte Crunch på os selvfølgelig. Ej. Jeg tror, vi får lidt backup her. Jeg synes også, det er lidt unfair måske, det her. Den vender sig om. Hey, hvad laver du? Ja, yeah, du redder os. Det er godt. Seriøst, hvis kampen i Pokémon så sådan derude. Det ville være super hype. Og den får backup. Hvad er det for noget, det her? Dude, han har lige fået en sandwich. Han er ikke helt oppe at køre endnu. Så angriber I ham bare fra alle sider. Altså, det er simpelthen ikke i orden. Wow, der er mange. Ja, det er ikke så godt. Det har du helt ret i. Ja. Let's go. Ej, der er et godt tema her. Hey. Op her. Skynd jer. Ja, sådan, mand. Ej, det kan være, den bruger al sin energi på det der. Hey, kæmpe klap. Sådan. Ej, den er god, den er bare. Det er vores bedste ven lige nu. Hende der, altså, hun er vores tredje bedste ven. Så slap af. Godt klaret. Jeg troede, I begge to ikke ville klare den. Ej, hvor godt. Ej, der er meget lys herude. Kæmpe spørgsmålstegn står der, ja. Den smutter bare videre. Ufortrødent. Jeg skal ud og gå, du. Ses. Ej. Den falder ned. Hvad er der galt? Siger Nemona. Måske har den brugt alle sine kræfter? Hvad er der med den her Pokémon? Den ligner lidt en Cyclistar. Men jeg har ikke set en, der ligner den her før. Den ser så meget anderledes ud, end bare for et minut siden nu også. Tror du, den er okay? Det er svært at sige, siger vi. Jeg tror, den har brugt alle sine kræfter. Du kan heller ikke helt se det, hva'? Nå. Jeg er virkelig glad for, at jeg har fået dig tilbage her i et stykke. Du ved, at kæmpe den dernede var virkelig noget anderledes. Du og den her dude, I så ud som, at I var perfekt i synk, da I kæmpede mod den der havndoom. Hvad? Du fortalte den ikke, hvad den skulle gøre? Nå. Det ser ud som, du måske ikke er den her Pokémons træner endnu, så. Nej, den vil lidt sit eget... Den vil sin egen ting. Det ser ud som, den vågner lidt op igen. Ej, det er godt. Tror du, den her gut er den, som lavede det der mystiske skrig lige før? Yes! Det ser ud som, den her Pokémon er lidt mystisk. Hvis du bliver dens træner, så bliver du nødt til at lære mig kæmpe mod den. Okay, må bare kæmpe hele tiden. Lad os lige udskifte numre, så vi kan kontakte hinanden, hvis vi bliver separeret igen. Ping, ping. Javel. Og det her, det vil lade dig... den her ting vil lade dig lære din Pokémon et angreb, så gør, at du kan kæmpe mod stærkere modstandere. Så vi fik en ny item. Brug den her. Pas på, før du bruger den. TM skal kun blive brugt én gang. Nu har du været... Du har været igennem nok her. Jeg tror hellere, vi må lige få vejret igen. Lad os smutte hen til fyrtårnet her, og så slappe af, okay? Det vil vi sindssygt gerne. Skynd jer hen til fyrtårnet. Så jeg har lige fået en TM. Og en TM, det står for Technical Machine, eller Teknisk Maskine. Og TM skal bruges til at lære Pokémon og nye angreb. Og i det her spil, der er det sådan, at man kan simpelthen crafte dem lidt ligesom i Minecraft. Så man kan lave dem selv. Men det lærer vi om senere. Bare roligt, drengerpiger. Jeg vil bare fortælle, hvad en teknisk maskine er. Her, der er en anden figur, som vi skal lære om. Wow, det er en lille, siger han. Wow, hvad laver du herude? Siger ham der. Som vi ikke ved, hvem er endnu. Jeg taler altså ikke med jer to. I kan bare smutte. Wow, hvad hedder du ikke Arven?
Læser du ikke humaniora? Er du ikke søn af den Pokémon-forsker, Professor Sada? Han ser ud. Det er lige meget, hvem min mor er. Det er allerede anderledes end Violet. Der er det ens far. Eller der er det hans far. Det store problem er, hvad i verden laver den her Pokémon herude? Og hvad for en form er det, den er i? Vi fandt den på, siger vi. Den laver det her mærkelige skrig, og så prøvede vi at undersøge det. Men Jørgen faldt af en klippe. Nej, nu faldt med klistermærker ikke. Den Pokémon reddede ham, men det ser ud som om, den er lidt træt nu. Den er lidt slatten nu, efter en stor kamp. Men du skulle have set den før. Den var totalt anderledes. Den var totalt sindssygt stærk. Okay. Nå, så er alt, som det burde være. Men den kan ikke kæmpe, som den, den er lige nu. Den form, Koraidon har i kamp, det er den sande form. Okay. Koraidon? Er det her Pokémonens navn? Hvordan vidste du det? Agiakas! Du kan ikke gå ind i laboratoriet. Det er altså låst. Jeg kan ikke huske, at jeg har set jer rundt omkring. Men I har den der uniform derpå, så I må også være fra akademiet. Okay? Eller er I det? Koraidon er ikke en slags Pokémon, som enhver træner kan få til at gøre, som de vil. Den er en meget speciel Pokémon. Speciel? Hvordan? Hvad for en Pokémon er det der? Tror I kan få Koraidon til at gå med rundt? Hvorfor tror I, værdige til det? Eller tror I, I er værdige til det? Så siger vi bare, ja, det kan vi godt. Haha, okay. Siger han. Nå, jamen, så vil jeg da gerne lige prøve at bruge det her til at kæmpe lidt. Så vi kan se, om I er værdige til at bruge Koraidon i en kamp. Eller tage Koraidon med rundt. Det er vi. Vi skal totalt have Koraidon med rundt. Okay, han udfordrer os. Han har en Squawet med. Jeg tror, det er en helt normal Pokémon. Jeg ved faktisk ikke, om vi har fået healet vores Pokémon. Jeg kunne ikke gå ind i menuen, da vi var nede i hulen. De her minder giver mig en dårlig smag i munden. Lad os få dem væk med en kamp, tror jeg, han sagde. Det var noget i den stil. Vi bruger Thundershock. Ej, okay, vi har fået healet vores Pokémon. Fair nok. Okay, Squawet. Altså, den har ikke meget forsvar, vores Pawmi. Men jeg tror faktisk, skal vi ikke mere skade? Vi er også hurtigere. Okay, så det der, det er et angreb, der gør, at vi får mindre forsvar. Så fra nu af, der gør han mere skade med sin angreb. Det klarer vi nok. Vi bruger Thundershock igen. Mere torden i den skæs. Nu gør det der nok meget skade. Det gør det også. Ja, så... Au. Så nu, hvis han har flere Pokémoner, så skal vi i hvert fald have skiftet, fordi det der, det gjorde Nas. Hvad har han til os? Tak for levels. Thank you. Quick attack. Du slog, og han havde kun én Pokémon. Fair nok. Jeg tror, han er sur. Det ser ud som, du ved en ting eller to om at kæmpe. Du læser humaniora, mand. Altså, hvad ved du, hva'? Det har jeg så også gjort. I må ikke være sur for mig. Ja, jeg har da også læst humaniora. Nå, dude. Hvad så? Må vi så gå rundt med Koraidon, eller hvad? Wow, det var awesome, Jørgen. Jeg havde en chance mod de Pokémon, jeg bare lige har fanget lige før. Men hvis du virkelig vil tage Koraidon med, så har du brug for det her. Det er den Pokémon, man holder ham i. Nu har jeg fået Koraidons Pokéball. Yes. Yes, jeg har fået Koraidon med. Wow, hvorfor havde du den Pokéball? Er der noget mystisk ved ham her? Det er i hvert fald, nu er han dit problem og ikke mit. Held og lykke. Wow, kan du ikke høre mig eller hvad? Jeg spurgte dig om noget. Okay, han vil svare os ikke lige. Okay. Så vær sådan der. Jeg håber, du kommer op på skolen. Sikke dog et mærkeligt fyr. Hvad så, Koraidon? Er du vores nye Psycho-Pokémon? Vi kan ikke bruge ham til at kæmpe, men vi kan noget andet med ham. Det bliver fedt. Den Arn ved noget mere, end hvad han fortæller os. Det næste gang, jeg møder ham, så kæmper jeg mod ham. Og jeg kommer til at få nogle svar ud af ham. Nå, okay. Vi bliver nødt til at komme op i fyrtårnet. Så kan vi se skolen derfra. Yes! Let's do it! Let's do this. Okay, lad os bare smutte op med det samme. Og så se udsigten. Og så kan vi også komme ud og fange en masse Pokémoner lige om lidt. Fordi jeg tror nok, at vi skal ud på opdagelse. Og så ind til skolen. Derover der er skolen. Hey! Se, det er Mesagosa, det her sted. Eller det er byen. Nej, byen hedder Mesagosa, tror jeg. Og den store bygning der med Pokéballen på, det er vores skole. Det bliver godt at se dig i den samme klasse som mig. Jeg glæder mig til det, siger vi.
Okay. Er det ikke rigtigt? Jeg kan ikke vente med at komme tilbage og lære så meget om at kæmpe og så meget andet. Det bliver vildt fedt. Hvad kan du ellers se herfra? Du kan se en masse bjerge og græslande og skove og smuk natur og alt muligt andet. Og det er alt sådan noget, vi skal kunne opdage sig i. Ved du, hvad der er i de her områder? Der er en masse pokémoner, siger hun. Okay. Velkommen til Paldea, siger hun. Nå, lige meget hvad, så kan du se, der er et stykke herfra til skolen. Ja, det er der nemlig. Vi skal nemlig udbyde opdagelse. Lad os skynde os ned til Los Platos til at starte med. Det er lige dernede. Det er et sted, der hedder Los Platos. Vamos! Lad os skynde os afsted. Vamos! Yes, yes. Vamos, du. Afsted med os. Vi skal ned til Los Platos. Jeg ved faktisk ikke, hvad Los Platos betyder. I må lære, hvis der er nogen, der kan spansk, så sig lige til. Okay, er der nogen... Kunne der være en eller anden skjult... Der var ikke en skjult Pokémon, men der var en Pokéball herovre med et eller andet i. Var det en Revive? Ja. Gå væk, Lechonk. Og vi er nu afsted. Der er en Raspberry. Og den kan man give til en Pokémon. Og hvis den holder det, og den får burn, så kan den kurere sig selv. Så det her område, det er nice. Prøv at se hernede, der har vi... Det er næsten traditionen tro, der er vores første kamp her. Han siger, hey, lad os kæmpe. Lad os gøre det. Og så er der også sådan, det er nok en ret god idé at kæmpe i det her spil. Fordi det er sådan, at der er nogle folk, der tjekker, hvor mange man har kæmpet mod. Og hvis man så har kæmpet mod alle i området, så får man nogle items. Og ofte, så er der nogle ret gode items. Det er sådan nogle tekniske machines. Altså. Okay, nu ser vi lidt igennem gulvet her. Det er ikke så godt. Tarantula. Altså, vi har ikke noget, der er super effektivt her. Men hvis vi skifter til vores flyvende Pokémon, så er vi altså godt kørende. Kom tilbage, Pony. Og lad os få vores Blitzling frem. Okay, han bruger String Shot. Hvad er det nu? Jeg tror, det gør os langsommere. Jeg kan ikke helt huske... Ja, det gør os meget langsommere. Det er faktisk ikke så godt at være langsom i det her spil, fordi så angriber vi som regel ikke først. Og der kan I se, at han er hurtigere end os nu. Fordi Blitzling er en hurtig Pokémon. Men til gengæld, så gør vi Nas. Fordi vi har et flyvende angreb, og flyvende pokémoner er gode mod insekter. Det er lidt ligesom virkeligheden nogle gange. Altså fugle æder bare insekter til højre og venstre. Så det tror jeg, det er derfor, at de også er super effektive her. Tarantula, Fainted. Den er så fed af det. Flitzling fik sgu et level der. De lader mig til at få et ildangreb, please. En pokémon er stærkere, hva'? Stakkes lille fyr. Vi har mange vandpokémoner hernede. Det er godt nok også tidligt, at vi kan få vandpokémoner. Hvad er det, der sker? Nå, det er en... What? Hvad? Dude. Jeg kastede bare vores pokémon lige fjeset på den. Jeg skal altså lige se, om jeg kan få noget... Vi bruger Thundershock. Det er en Buzel. Det er en vandpokémon. Den er godt nok hurtig. Okay, det er ikke så tit, at elektriske pokémoner, de ikke er de første til at angribe. Så det må virkelig være hurtigt. Wow, det var ikke meget skade. Wow, den... lægger os med statusproblemer her. Not cool, dude. Jeg ved ikke lige, om jeg gider fange den her dog. Er det egentlig, gider have på vores hånd? Den er ikke. Vi vil hellere have en ny vandpokémon. Well boosted. Super effektiv. Sådan. Vi lærte Stunspore med en af vores pokémoner. Det var nok bare en af de der insektpokémoner, vi render rundt med. Petcherberry. Hvis en pokémon bliver poison, der har det her bær på sig, så fikser den sig selv. Skal vi se, om der er nogen vand-pokémoner, som vi bare virkelig... Hvad sker der derovre? Nå, den ligger og sover her. Nice! Okay, det har jeg slet ikke set. Altså, jeg er fan af det her spil, fordi pokémonerne ser ud som, de rent faktisk lever de steder, de sådan er i. Okay, hvad sker der for de her mærkelige Marowak-ting her? Okay. Det er nemt at levele dem op her. Ej, hvorfor gør jeg ikke mere skade? Haumi, hvad laver du? Hvorfor er du så dårlig? Det er en vandpokémon. Faktisk nærmest nok noget af det dårligste vandpokémon, der er. Har jeg fået en Haumi, der bare er super ringe, eller hvad? Eller er den bare sådan... Der bliver bare tilwippet til højre og venstre her. Tak. Tak for det. Kan du så flække den der? Ja, tak. Læg dig. Ej, det er mega nice, at de sådan... De svømmer rundt ude bagved og sådan noget. Prøv at se. De chiller. Ej, hvor er det cool. Da jeg streamede, der brugte jeg slet ikke nok tid på at bare chille, og så se, hvordan det ser ud, det hele. Kan vi egentlig?
Nej, det kan vi sgu ikke. Jeg troede lige, jeg kunne ride rundt på vores Pokémon. Det kan vi sgu ikke endnu. Åh, jeg fik en Leopardberry. De er også ret nice. Vi har en Pokémon her, der sover. Okay, der er sgu da mange Pokémon, jeg slet ikke har set her. Det er, jeg mener, det her det er en græs-Pokémon. Og den har fire forskellige udseender, alt efter hvad for en årstid det er. Jeg ved ikke, om den fatter, at det i virkeligheden ud... Altså lige nu, hvor jeg optager, der er det forår. Eller det er maj måned. Det kan godt være, at den ved, at det er forår udenfor. Den har et super irriterende angreb, den her Pokémon. Dearling lige nu. Den har brugt Sand Attack på os, hvilket er... Da jeg spillede Pokémon Rød og Blå, der var det et af mine yndlingsangreb, fordi Sand Attack gør, at man ikke rammer særligt tit. Og den har allerede... Når den bruger Sand Attack to gange på os, nu kan vi nærmest ikke ramme. Det er helt åndssvagt. Hvis vi rammer nu, så er vi godt nok heldige. Og det var vi faktisk. Super effektiv. Den her, den kunne jeg godt finde på at fange. Også bare fordi det virker sådan lidt irriterende, det her. Så dude. Yes. Kom nu. Ja, okay. Dearling! Sådan. Okay, så vi prøver at Dearling i en af vores, ind på vores computer, fordi vi skal ikke rigtig bruge den, tror jeg. Jeg vil bare gerne lige fange den, fordi det virker som om, ikke at den er sjældent, men der var da ikke som om, der var mange af dem her. Nej, det virker ikke sådan. Okay, hvad sker der for pong-pong-manden heroppe? Hvad er det? Hvad sker der lige for den gode Pokémon, der er hernede? Dem tror jeg sgu gerne, jeg vil have. Kan du lige hapse? Den vil jeg gerne have med. Jeg mener, er det den ikke fe og psychic, eller den fe og græs? Jeg kan aldrig huske, hvad Ralts er, men den der, det er altså en god Pokémon. Det er jo kritisk kill. Oj! Der er confusion. Hvorfor er der så mange vilde Pokémoner i starten af det her spil? Jeg prøver lige at bruge et quick attack. Please, lad være med at teste den. Don't. Det var tæt på. Så er der disarming voice. Jeg vil faktisk gerne prøve at spille et spil, hvor vi har Ralts med os. Den har to forskellige udviklinger. Det er en kvinde, sådan bliver vist. Der er en af dem, der bliver fighting. Det tror jeg, det er mandeversionen. Jeg tror, det er perfekt, det her. Det er lige præcis den, jeg gerne vil have. Den prøver vi altså lige at tage med os. Ralts vil jeg gerne have. Level 7 også, by the way. Lækkert. Så ryger vores scatterbug ud, tror jeg. Den er psychic og fairy. Nej, men vi vil gerne have den i vores party dog. Hvad for en Pokémon vi vil have ud? Vi siger nok farvel til Scatterbot. Det er nok den, jeg mindst vil have. I'm so sorry. Rails? Det bliver spændende. Dem vil jeg super gerne lære at kende bedre. Jeg føler lidt, at det vil være en af mine yndlings-Pokémoner, hvis jeg rent faktisk brugte den. Okay, vi har lige en træner her. Jeg ved ikke, hvorfor jeg sniger mig rundt her. Jeg fik lige trykket på den forkerte knap. Hvis du kæmper mod mig, så vil jeg fortælle dig en sej hemmelighed. Okay, spyt ud, unge. Hvad har du af hemmelige ting til os? Lidt chongo. Okay. Nu prøver vi sgu Ralts. Ralts er ude. Hvad så? Vi har des... vi har bare... Okay. Hvad gør du egentlig? 40 damage. Det er... Okay, det her angreb misser aldrig, og det er så et fe-Pokémon-angreb. Men vi har også Confusion, der er 50 damage, 100%, og det kan give Confusion. Confusion er sindssygt. Det betyder forvirring, og det er... Det er ikke altid, det er sjældent, det sker. Men confusion gør det, at nogle gange så angriber den Pokémon, man har confused. Den kan angribe sig selv. Og det er super nice. Det er som om, jeg altid bliver ramt af det i mine spil og for tit. Så det er lækkert måske at have en Pokémon, der rent faktisk kan den mod modstanderne. Oj, læg dig ned, lille chunko. Sådan, Ralts. Sådan. Ej, det er allerede, synes jeg, et sindssygt hold, vi har potentielt. Jeg overvejer lidt lige at gå op her, fordi der er sådan noget, der jeg synes er spændende noget. Prøv lige at se her. Så det her, det er noget nyt i Paldea-regionen. Det her, det er en anden version af Wooper. Og den her version, den er vist jord og vand, og den skulle udvikle sig ret sejt. Og det kunne godt være, at vi skulle prøve at rende rundt med den, fordi det tror jeg kan noget. Jeg tror bare så godt, jeg kunne bruge Confusion her. Det tror jeg ikke var så godt der. It's not very effective. Okay, hvad for en type er du så? Er du jord? Er det bare fordi fe er dårlig mod jord? Det kunne faktisk sagtens være. Hvad for en type er du? Det er super effektivt! Okay, den flækker ham bare. Sygt nok. Sygt. Skal vi lige prøve at se? Vi fik noget Wooper slime. Okay, vi vil gerne have den Wooper. Okay, drenge og piger, jeg havde ikke engang set det her. Prøv at se, der er en magic cap nede i vandet her.
Så man kan allerede fange en Magikarp helt i starten af spillet. Det er altså ret sejt, når den er level 6. Så for dem, der ikke ved det, så er Magikarp en virkelig ringe Pokémon. Men den kan udvikle sig til en virkelig god Pokémon. Ej, hvor nice. Se, den bruger Splash, den kan ikke noget. Jeg tror, det er level 20 allerede, den udviklede sig til Gyarados. Øj, jeg flækkede den. No. Men jeg tror heller ikke, at lige Gyarados er en Pokémon, jeg vil have med her i det her spil dog. Okay, vi har en lille Wooper på den anden side her. Og så prøver vi at se, om vi ikke kan fange den her gang. Hvad så, min lille ven? Åh, er det ikke noget med, den er poison? Og jord? Er det det, der... Åh, det gør næs! Åh, psykopat Ralts, eller hvad? Ej, jeg tror, det er det, der er. Den er jord og poison. Okay, kom så, lille ven. Poison-Pokémon er altså nice på sit hold. Fordi, der kan... Altså, poison er virkelig... Hvad sker der for, at Ralts går på bunden af vandet her? Jeg ved ikke, hvordan den laver det andet. Cute. Okay, Paumi vil gerne lære Charge. Jeg håber, det er et bedre end strømangreb, end det, jeg har. Charge gør hvad? Den gør, at elektrisk angriber er bedre, og han får bedre special defense. Det er bedre end Growl i hvert fald. Okay, så den booster elektrisk angreb, plus den gør den mere forsvarsdygtig. Okay, så har vi en spøjs Pokémon herovre, jeg gerne vil have, tror jeg. Okay, den er jord, og den er poison. Nej, men jeg tror til gengæld gerne, jeg vil have den på mod hold. Fordi det der, det kan noget. Lechonk har jeg haft med før. Jeg vil hellere have den her med. Honestly. Yes, Wooper er med på vores hold. Ej, det er et sindssygt hold, jeg har allerede. Den her, den synes jeg også lige, vi skal fange. Okay, så det er sådan, altså, det er en dej-Pokémon, det her. Altså, det er sådan, den hedder Fido. Og jeg ved faktisk ikke, hvad den er. Hvad er du af en Pokémon? Du bruger for Growl, det kan ikke gå mening. Den growler lærer også, så vi ikke kan angribe hårdt. Jeg ved ikke, om det virker på Confusion dog, fordi det er ikke et fysisk angreb. Kom så. Mere Confusion. Farvel. Growl, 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 growl. Okay. Hvis vi nu lader være med crit. Jeg vil helst ikke crit. Please lad være med crit. Please, ingen crit. No crits! Sådan. Okay. Kaste en Pokeball. Kom så. En lille pokeball til os. Med en lille dejhund i. Hej med dig. Ved, jeg må lige fortælle det på en anden måde. Ved, hvad en hej... hvordan man siger hej til en hej? Eller hvordan en hejs... nej, jeg kan ikke huske joken. I kender den godt nede i beskrivelsen. Skriv nede i kommentarfeltet, hvad det var for en joke. Okay. Så vi er næsten fremme ved det første område her. Oh, det er en fe-Pokémon. Jeg gider ikke engang have. Nej, vi gider ikke have dig med. I'm so sorry. Jeg har en anden Pokémon, jeg gerne vil have med. Vi har en Ralts. Vi stopper første afsnit her. Husk efter at kæmpe stort fedt like. Abonner, tjek merch ud, alt det der. Og så, ja, følg med i næste afsnit. Det bliver mega, mega fedt. Vi ses alle sammen. Hej.